Også mig. Jeg har da simpelthen et rigtig kønt hoved. Mm. Også Sara, der er Sara. Synes jeg. Ja. Ja, det er sød. Ja. Hvad er lille Sara? Sara ser jeg en lille kompakt sag. Jeg tror, hun kommer til at ligne sin mor meget. Ja, det tror jeg. Sara? Men i går var det jo tæverne, der lå derinde, ikke? Så hosa, hosa. Hvad så? Det er også meget mad, når det er sjovt. Hvad lille trold? Hvad lille trold? Ja. Lille trold. Lille trold. Hej. Hvad lille skat? Er du så dygtig? Ja. God mor, kom du lige og lære dig, så kan jeg da godt lige snuppe en tår. Lille trold. Vi ser ham ikke. Se her. Ja, nu må jeg se den der Sara, der er der nok. Hende jeg sådan er. Hej lille skat. Hej lille skat. Hej lille skat. Ja. Jamen de er søde alle sammen.